Hej YouTube, det er Battlefield 4 med en lille episode 1 eksklusiv online. Så går vi lige hen til multiplayer. Og den her gang tager vi Team Deathmatch. Ja, nu skal vi vælge våben. Guns. Jeg skulle til. Den virker ikke helt, den her M9. Altså lige M412 Rex. Så kan vi se, hvis den er bedre. Eller ej. Det er den i hvert fald opgraderet. De angriber helt vildt. Det er helt vildt, hvor man de angriber på. Vores blodhold. Okay. Nu skifter vi våben, og vi tager QBS 995 her. Og vi tager lidt musik. Det er lige spændende, den her. Jeg er faktisk ikke særlig vild med den her bane. De angriber, og de angriber helt vildt. Han kom bare lige. Skal vi klare? Der er masser her. Masser. Ja, vi skal se, hvis der er nogen. Ja, her er en. Jeg ramte ikke helt særlig godt her. Tror jeg er lidt svært ved den her zoom-sigte. Skal vi prøve shotgun? Som siger ikke, det er en shotgun-bane, men vi skal lige prøve. Det er stærkt sjovt at spille. Spille med en shotgun. Jeg elsker shotgun. Nu går vi bare attack. Så vi tager bag. Om bag. Og så tager vi den bagfra. Det er det bedste. Skal se, hvis min plan virker. For satan, han stod lige foran mig. Nå, sådan er det vel.
Sådan er det med de baner, som man kan ikke lide. Det er godt, så det godt, og måske det mest fordi man er dårlig til de baner, eller kældvis så er det god til Battlefield 4 nu. Hvad sker der med den? Det var på forkert måde, derfor kunne jeg skyde et par stykker. Men dræbte ham alligevel. Liv 11. Super. Sådan skal det gå. Skal lige gå. Jeg spiller ikke lige særlig seriøst i øjeblikket. Okay, der er noget galt med min gun. Hvis jeg skal vise en gun, så kan jeg lige skifte til en, som jeg har opgraderet. Ikke pistol. Pico 580. Sådan der. Det er også lidt så sikkert på. Martella. I kan se, det slutter start. Ej, mand, det har været så dårligt. Det er gået lige som planlagt. Ja, så er det færdigt, fordi jeg har været så dårligt. Jeg prøver at gøre mig ud med næste gang. Vi ses YouTube.